Der gik faktisk ikke skide længe. Jeg nåede sådan set lige at overføre den story, jeg lige lavede til mit Instagram. Og så postede jeg den, og da jeg trykkede post og del på Instagram, så begyndte det at dryppe. Og nu skal jeg ned igennem Mordor. Jeg har min regndragt på, som allerede tager sindssygt meget regn fra. Sigtbarheden bliver ringere og ringere. Jeg kan stadigvæk se flere 100 meter frem, så det er ikke et problem. Nu regner det meget. Altså nu kan jeg mærke det. Nu kan jeg mærke det på min hud. Jeg har regnslag på, og jeg har en tekstiljakke på indenunder. Jeg har nok ikke nogen langærmet på, men det regner så hårdt lige nu, at jeg kan mærke stikkene. Så hvordan det prikker på huden. Det kan jeg mærke på min arme lige nu. Så jeg håber, det er en rigtig god film, vi skal se. Wow. Nu kan jeg mærke vand på mine ankler. Hvordan fuck er det muligt? Det var tidligt. Klokken er kun 3, men jeg har kørt i en time. Nå. Nej, det er også bare lidt en støvregn, som bilerne kræver, udover at det regner som en psykopat lige nu. Det vand, der kommer op i luften, det kommer ind alle steder. Så har du bare en syning eller en lynlås, der ikke er lukket ordentligt, så kommer der vand ned. Det der måske kan være trættende ved folk, når man kører i regnvejr sådan her på motorcyklen, det er, at man er mere udsat både for kulde og for temperatur, og det er så det samme. Man bliver træt, når man hører på den der regn hele tiden. Medmindre man er til at køre regnen, så er det selvfølgelig fedt nok. Men den anden ting, der også er, det er, at koncentrationen den stiger. Både fordi man skal være ekstra opmærksom, bare fordi, men også fordi det er svært at se noget. Så hvor der ikke nødvendigvis er et objekt, der er skarpt på grund af alt det her støv i regnen og i luften, så er det også sværere at fokusere. Og det gør vores øjne jo hele tiden. Det er bare derfor, jeg tænker, at det er god træning. Der er sgu meget at se heroppe, hva'? Vi kan knap nok se, hvad er noget tydeligt under sig. Nå, så er vi på Lillebælt. Det har ikke stoppet med at regne, siden jeg slukkede for jer. Og jeg har nu stående vand fra trådspidserne op til midten af foden inde i min venstre sko, som er vandtæt. Jeg gætter på, at min regndragt den sidder en centimeter forkert et eller andet sted ud over bukserne. Nok til, at det bare havler ned på grund af det, jeg har sat mig op, så er de strukket i benet. Over på min højre fod er der ingenting. Der er stadigvæk tørretær og større sokker. Sindssygt. Nå. Upwards and onwards. Eller i hvert fald onwards. Yes. Jeg tror faktisk, at vi kommer ret til stedet. Det kan man. Nå. Let's assess the damage. Rasteplads nummer 1. Casualties. 1 sko og 1 strøm. Det føles helt smooth. Og skifte gear nu. Nej. Skal vi lige? Ja, det skal vi. Bare fordi man kan. Ja. Er I klar? Er I fucking klar? Handskerne er gennemblødt. Du synes, den har siddet sådan der. Den der, hvordan fuck er den ikke gået? Hvor fuck kom den fra? Fedt. Nå. Så har jeg nok kørt og smidt batteri over det hele, har jeg ikke? Jo. Fedt. Ej. Nej. Nu tror jeg, der er spændt ned. Nej.
Nej. Nej. Det er sådan set spændende nok. Hvorfor er den anden tør? Om jeg fatter det. Fedt. Ned igen. Ja. Det er bare strømper. Nå, men det er fint nok. Jeg har måske tabt nogle GoPro-batterier. Det er så ikke umiddelbart sådan noget. Det faldt lige ud her i hvert fald. Det er jo sådan set heldigt nok. Jeg ved, om det ikke tåler vand. Så nu vil vi køre videre. Pissefedt. Nu er vi kommet til et vigtigt punkt på ruten. Det er det nu, man skifter til de tørre sokker. Køber man nogle nye, eller hvad gør man? Der er faktisk ikke rigtig nogen, der ved det. Nu fik jeg ikke lige... Jeg kan godt se, at den er lidt dukket, den her. Prøv lige sådan der. Jeg ved ikke, om det hjælper noget. Så den lige få igen. Nå, men det vil jeg sige, det var, at halvvejs inde på Fyn, der regner det så meget, at igennem det her tøj her, jeg sagde det faktisk også til på videoen, så gør det ondt helt ind på huden. Altså sådan ondt. Jeg tror faktisk, det havlede. Og jeg fik vredet, ikke skruen, men strømpen. Så det jeg tænker nu, det var at gå ind og købe et par nye strømper. Og så købe fryseposer. Til fryseposer ud over de rene strømper. Og så håbe på, at der ikke løber vand ned til de nye strømper. For jeg har et par tørre med, men de må det gerne være tørre til i aften til filmen. Så jeg tror lige vi går ind. Også mine handsker her. De vejer 3 gange så meget, som de gjorde, da jeg tog dem på. For de er også helt gennemblødt. Jeg tror ikke engang, jeg gider beholde dem. Så jeg er tæt på at smide dem i skraldespanden. Men satset er jo lige nu. Hvis jeg smider dem ud nu og tager de tørre på, begynder det så at regne igen. Det der, det er ind over Fyn. Det der over mig. Det er det, jeg lige kørte igennem. Og nu skal jeg så ud på motorvejen. Den retning derovre. Og der ser det altså bedre ud. Og der har også været helt tør veje de sidste 10 minutter på vejene. Så nu skal vi se, hvor jeg så skal hen. Jeg går lige ind og køber på tørre strømper og nogle frysposer. Nå, jeg har lige holdt den her, inden at vi skal over Storebæltsbroen. Der står, at der er farlige vindstød for vindfølsomme køretøjer. Det har jeg altså set før, hvor man så kom derop, og så kunne man intet mærke, hvor nærmest sådan helt skuffet. Så jeg skyndte mig egentlig væk. Jeg nåede hverken at spise min chokobar eller noget som helst nede ved Lidl. Fordi at jeg bare tænkte, lortevejr. Og det føltes faktisk som om, at det kom tættere på. Så nu sniger jeg mig lige ind her. Og får lige lidt lag. Og så skifter jeg lige strømper og des lige, inden vi kører videre. Jeg tror desværre, at regnen den følger efter mig. Strømperne, dem har vi her. De er lige blevet varmet op på kropsvarmen. Så hænger vi lige der. Så skal vi lige have fundet... jeg tager lige hjelmen af. Den kæmpe store, den her. Det er så dumt. Det er en pose. Man får virkelig testet sin tålmodighed som det her. Hvis det er noget, man kan se, at det står her. Kan I se det på jorden? Det er så dumt, det her. Ja, med lidt forsinkelse er vi kommet videre. Køretøjer under 750 kg, som er vindfølsomme, er blevet anbefalet at afvente krydsning af Storebæltsbroen på grund af vindstød. Jeg er jo ikke som sådan vindfølsom. Og hvis jeg er, så er det fordi jeg ikke vejer 750 kg. Men jeg vil egentlig gerne videre i teksten, og jeg har kørt over Storebæltsbroen mange gange før i vildt lortevejr, også blæsevejr. Jeg tror det vildeste jeg ved, der er blevet målt, det var en vind, der hed 17 sekundmeter. Det er pænt meget, når man sidder på en motorcykel. Det var dengang jeg kørte MT-07. Så nu skal vi op og se, hvad der kan.
Klokken den er 5:30. Så 18:30, 19:30. Der er 2 timer til, at de åbner dørene. Jeg har ikke travlt. Men jeg gider heller ikke blive hængende for længe. Nu slap jeg heldigvis med lige at køre af drømmeriet derovre ved Knuds Hoved. Jeg er sulten. Jeg er tørstig. Og jeg har våd en del steder, men det går til den bedre side nu. Prøv at se derude. Man kan nærmest se støvet omkring færgen, eller hvad fuck det er for en skib. Det er faktisk lidt imponerende. Ej, hvor sindssygt. Det der var med den her tur, det var, at jeg tænkte sådan, enten så er det virkelig, virkelig langt at køre i virkelig, virkelig ringvejr og være nedenover. Eller også, så er det en på opleveren. Ikke at jeg ikke har oplevet det før. Så bare lige med et frisk pust på nogle optagelser og en køretur og bare være bedre til lige at opdatere ruten. Så det er sådan lidt sådan en survival vlog. Det ved jeg godt, det ikke er. Men I forstår pointen. Goddag, kan I hjælpe? Ja, jeg sidder på en motorcykel, men jeg kan se, at den har slået mig ind til 275. Ja, det er jo forkert. Ja, det tænkte jeg. Så øje et blik, så får du lige den rigtige pris. Yes. Sådan der, og så må du have en god tur. Jo, tak skal du have. Kom, jeg skal lige vende sådan der. Så tror jeg, hvis ikke vi gider mere motorvej, hva'? Vi ses derovre! Jo! Nej! Ja, det skulle have været. Nu ser vi, om det bliver til noget, men Drive-In Bio i Lynge. De har sådan en forpremiere kun for motorcykler, det er derfor vi mødtes. Ja. Så du kan godt selv se, hvad det bliver til, ikke? Altså, jeg har bestilt tørre popcorn. Ja, tørre popcorn, ja. Jeg ved ikke, om der er låg på en skuffmenu. Kom nu. Give me some. Come on. Nej. Det er ligesom at være med Independence Day, det her. Den kant der, den kunne vi se for mindre end 5 minutter siden herover. Og nu trækker det bare ind over. Og nu begynder det bare at pisse ned i det midt. Og det lyner, og det brager. Det er faktisk ret imponerende. Og så kan man se sigtbarheden derude, den er bare lige 0. Altså der man sutter på pegefingeren, så. Ja, det blæser den vej. Nå, jeg blev tænkt på, hvis man lige blev ramt af lynet. Ja. Det er som fodboldspillere i Nordsjælland. Ja, den grønne derhen, det er Jeppes 2024 Anniversary edition. Anniversary edition. Yes, sir. Så det har det rigtig farver. Men ja. Fuck, det går stærkt. Så. Kom så lyn. Og nu går det pisse ned. Ej, nu kommer vinden. Men den har lidt svært ved at... The fuck? Slap af, mand. Ja. Nej, jeg vil gerne have plads til en banecykel. Nej. Fordi nu var jeg herude med Jeppe. Nej. I forrige weekend, tror jeg det var. Jeg kørte ned op ved Knudstrup. Der var ude og lege en racer. Nå, jeg har fået en fed idé. Skal vi ikke køre op og se noget biograf bare udendørs?
La da di da. La da di da. Di da. Nej, en flot himmel. Hold kæft, nogle blinklys. Er du sindssygt, mand. Er du galt også med på? Vi skal i biografen jo. Ja. Skal du med? Nej, det er ikke. Hold nu kæft, det er et døgn siden. Hvis du ringer til vejrverden, kan han ikke engang stave til regnvejr, så det regner det. Altså, det er super lækkert. Jeg fik engang sådan et pakke chips. De var vådere end det her, og der galt og tørt herude, man. Og sindssygt. Jeg kommer lige op på siden af dig, så laver jeg lige silhouette shots her. Nej, du ser godt ud, meget. Hvad siger I? Ej, prøv lige at se, altså. Jeg kan ikke helt finde ud af, om det er skyfrit, eller om solen den bare rammer en masse flotte, helt clean undersider af skyerne. Fuck, den er fed, den der. It's pretty. Et skarpt sving, eller hvad? Ja, vandbytter! Ej, jeg har lyst til at køre. Ja, det gør det. Så nogle gange så er det fedt, når skyerne bare ser sådan helt... Det ligner bare sådan en eksplosion, der er frosset i tiden. Prøv lige at skifte vejbane, så kører jeg op på højre side af dig. Jeg skal lige have det over på min venstre side. Der er masser af plads, jo. Jeg tror godt, I kan være der. Ja. Hvorfor kommer bilerne ind? Hvad foregår? Jeg ved det ikke. Skal vi køre ned? Vi ses. Vi ses. Ja. Så kan vi være her. God aften. Ja. Det håber vi da. Har I radio med selv? Nej. Godt. Så når I kommer ind, så er der højtalere på de 3 bagerste rækker op mod huset. Og så fik du alle lortet på vejen, eller? Jeg fik alt det lort, jeg kunne få. Ja, det var... Men det er en del oplevelse. Det er fedt. Nå ja, sådan. Den kan stå der. Det kan den godt. Easy. Så rullede jeg også den lidt. Og det er fordi, de er bange for, at den svirper. Nå, jeg bare rullet. For mig er det nærmest ren meditation, når jeg kører. Der er masser af netværk, og der er masser af naturoplevelser, og man har det bare sjovt, når man kører motorcykel. Man bliver høj på livet.
Det bedste er nok duften, synes jeg. Det er duften, når man kører ude i landskabet, og man kan dufte aftenbrisen, eller havet, eller markerne. Altså, det får man ikke i bil. Jeg bruger min motorcykel til at få tømt mit hoved. Når jeg kører tur, så glemmer jeg alt andet. Altså, jeg kører motorcykel for at få noget af min vildskab ud. Når man kører rundt på en bane, og man får knæet i jorden, og det føles fedt, og man kan mærke, at man sidder rigtig på motorcyklen, og du kan se, at du kører hurtigere og hurtigere, og nu ligger du længere ned, og så overhaler du en. Fuck, jamen. Der er plads til alle forskelligheder, og det er alle sociale lag også. Det er utrolig nemt at komme ind i. Det er meget sjovt, da jeg startede med at tage kørekort, så tænkte jeg netop, at det troede jeg ikke, der var en verden, jeg kunne finde min plads i. Men det har jeg jo fundet ud af, at der er jo plads til alle, og der er plads til lige meget, om du kører en racercykel, eller om du kører en jobbercykel, eller hvad du gør, så er du velkommen i motorcykelverdenen, fordi der er en plads til alle, der på en eller anden måde. Der er også en hel masse påfugl over det med, at man skal ses og se, hvor fed min cykel er og alt muligt andet, ikke? Altså, det vil jeg godt tilstå. Det giver bare livsglæde. Man får sgu et stort smil på, når man starter at køre. Altså, det er fedt. Det er sådan min mindfulness. Jeg er mig selv, og jeg gør noget for mig selv, og jeg er i nuet. Det er det, der er det fedeste. Det er frihed. Det er, uanset om du har en destination, du kender eller ej, så er oplevelsen bare enormt fed hver gang. Et kort, men hvordan synes du, at filmen var, Markus? Nå, nej, film. Det er bare med zoom helt op i skærmen på det. Der er lidt tidspause. Er der mange, der kører det, eller er det bare mig? Undesirable character. You're psychiatrist, weren't you? That guy is a fucking genius. Yeah, smart. Nu er der tidspause igen. Vi har tisset. Prøv at slukke lyset. Vi er lige i gang med at prøve noget sjovt. Lige nu har Christina skrevet på Messenger, at hendes DSB-tog, de kører lige nu under broen. Jeg synes, det kunne være sjovt, hvis hun kunne få øje på mig ude på motorvejen. Der er sådan lidt topgear over det, vi har gang i lige nu. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, for jeg mener, at de der tog, de kører 160 km/t. Så hvis de er under broen nu, så næste gang, at jeg finder ud af, hvor de er henne, hvis det så er for sent, så kan jeg ikke nå at indhente dem. Så det er faktisk hit, der skal indhente mig. Lad du røven, mand. Ej, hvor er det fucking antiklimatisk. Kommer hun jo.
så er det jo klaret. Nu vil jeg køre. Tak fordi I så med. Hej.